kalder den byen i landskabet, de gode borgere i Klokkerholm, og navnet er egentlig temmelig godt ramt. Byen ligger solidt plantet lige midt i Brønderslev Kommune. Der hvor det flade vendsysselske landskab med høj himmel pludselig bliver til bakker, hvor mose bliver til skov, og hvor Jyske Ås skærer sig gennem Nordjylland som en kæmpemæssig mur. I gamle dage handlede livet på landet i høj grad om, at man skulle være selvforsynende. Historien om Klokkerholm startede med en brugsforening i 1898. Derfra gik det stærkt. Allerede i 1906 kunne det blomstrende minisamfund prale af forsamlingshus, andelsmejeri og egen telefoncentral. Og i 1924 kom jernbanen til byen. I dag har fællesskabet helt andre ansigter. Man fornemmer ligesom, at det her er en by med ambitioner og appetit på fremtiden. Her er muligheder for arbejdspladser på mellemstore produktionsvirksomheder inden for metal og reservedele. Der er mange håndværkere og pengeinstitut og et stort nyt supermarked med alt, hvad der er brug for i dagligdagen. Her er også kreative værksteder for lokale kunstnere og kunsthåndværkere. Og en butik, hvor man kan finde festtøjet, når den store dag skal fejres. Det ligger alt sammen i bekvem afstand til motorvejen, som giver nem adgang til både Aalborg og Frederikshavn. I byen er der lavet udstykninger til byggegrunde med plads til nye familier. For her i Klokkerholm vil de gerne, at du bliver lidt længere. Danskerne ude på landet er nemlig lykkeligere end staklerne inde i byen, viser en undersøgelse fra Ministeriet for By, Bolig og Landdistrikter i 2012. De er lykkeligere, fordi, lød det fra ministeriet, borgerne i yderområderne har bedre tid. De har et netværk, og man ved, hvordan naboen har det. I Klokkerholm er der i hvert fald noget om snakken, når det handler om at netværke. De i skrivende stund 937 indbyggere har nemlig stiftet en hel perlerække af forskellige lokale foreninger. Og man hygger sig i fritiden med fodbold, golf og ålefiskeri og lejrbål og rundvisninger og open bike night, blot for at nævne nogle få. Børnene fylder rigtig meget i Klokkerholms aktiviteter. Og der er fine rammer om deres dagligdag. Her er dagplejere, børnehave og skole op til 9. klasse med rundt regnet 300 elever. Hvad er det vigtigste for vores skole? Hvad er det vigtigste? De må godt være lidt mindre plomber dig. Efter skoletid er det godt at hygge sig med at bage snobrød sammen med de andre spejdere eller få noget motion. For i Klokkerholm er der rigtig gode faciliteter til sport og idræt. Fodboldstadion er placeret lige midt i byen, og er derfor det naturlige omdrejningspunkt om aktiviteter i sommerhalvåret. Og hele byen bakker op om at få de bedste rammer om idrætten. I vinterhalvåret er der masser af aktiviteter med håndbold og gymnastik og badminton i byens hal. Jo, hvis man som her fra byens eget observatorium kunne kigge langt ude i fremtiden, så skal den som end nok ligge her nu, byen i landskabet. Vi er tæt på naturen og tæt på årstidernes skiften. Og de 11 historiske gravhøje, der ligger som perler på en snor, vidner om, at denne krog af Danmark også for vores forfædre har haft en ganske særlig betydning. Fortid og fremtid, tradition og fornyelse går
går i det hele taget fint hånd i hånd her. Måske har vi kort og godt opskriften på den moderne landsby. Fortællingen om byen i landskabet er måske lige så meget fortællingen om byen i fællesskabet.